Hej, så sammen. Hej, Vi laver lige en Ask Me, og grunden til, at vi bliver nødt til at snakke sådan lidt højt, det er på grund af, at min tæppe den er skide i stykker. Ja, den er lidt dum. Men i så fald har vi en gæst med i dag, og det er vores ven Christina. Bare kom ind. Hun er så med os til vores Ask Me i dag. Og det er Olivia, der har stillet et spørgsmål, om vi går til noget sport. Ja, det kan vi allerede godt svare på. Ja, det gør vi eller det gør vi ikke. Jeg går til taekwondo, det gjorde jeg sådan nogle uger for hende, og så var det, altså, hende her, Maria. Hun er gået til karate, og så stopper hun med ugenlig. Den korthårede tøs. Ja, og det er hver fredag, mig og Sofie her går til taekwondo. Jeg fik hende med på holdet, så det var det, hun går også til nogle 2 andre ting. Jeg må ikke gå til mere end en ting. Om mandagen fra klokken 5 til 6, der går jeg håndbold, og om onsdagen fra klokken 2 til 4 går jeg til minikonfirmand, der handler om, jeg lærer om Jesus. Ja, det hele der havde stået hedinge i stævns. Måske kan godt tage fejl, så er det lille hedinge, men det er ikke lille hedinge, det er store hedinge. SC hedinge. Ja, vi står Stop. Men i så fald, Lina og Christina, hun kommer en gang imellem, så hun har lyst til at være med i nogle af vores videoer. I så fald. Ja, men jeg er ked af, at vi begynder at snakke lidt højt. Det skal vi bare. Ja, det skal vi bare. Altså. Storhedingen. Men i så fald, så taekwondo, det er også om fredagen. Det er til klokken 5 til 6. Men på et tidspunkt her til min næste graduering, det er når man får nyt bælte, der har jeg meget stor chance for at komme op på et voksenhold, så jeg skal træne 20 gange om ugen. Det er jeg også. Ja, men du skal først blive 10 år, Sofie. Ja, 1 år. Hallo. Ja. Hun er første en uge efter mig, 14. januar, jeg er 7. januar. Hun er så født et år efter mig, præcis. Altså sådan en uge. Okay, men det var alt for nu. Mange tak for i så.